Det her er Markus. Markus' yndlingshobby er at bruge sin fritid på at give hus og have ny glans. Og denne sommer er ingen undtagelse. Markus' hund, Picasso, følger ham rundt i haven, altid med snuden i jorden. I dag skal det fine gamle havehegn lasurbehandles, så det klarer sig året igennem. Da Markus allerede har samlet så mange erfaringer, ved han, at man skal bruge det rigtige værktøj til alting, så man kan arbejde effektivt og uden stress. Nu har Markus fået et nyt apparat, så han kan klare alt malerarbejde hurtigt og pålideligt. PFS 3000-2. Picasso holder sig på afstand og betragter fascineret sin ejer. Markus bærer det effektive sprøjtemalingssystem over skulderen og sprøjter med ganske få håndbevægelser lasuren regelmæssigt og omhyggeligt på. Apparatet giver ham god bevægefrihed, og med sprøjtepistolen kan han nå ind i alle hjørner. Meter for meter arbejder Markus sig langs med hegnet. Med pensel og spand skulle han have brugt en hel dag på det. Arbejdet er klaret, og dagen er kun lige begyndt for Markus og Picasso. Mens lasuren tørrer, går de to sig en god lang tur i skoven. Det er de også virkelig fortjent. Sprøjt i stedet for at male med pensel. Ren, grundigt og nemt med sprøjtemalingssystemerne fra Bosch.